der om Bente blæste på byens betjente. Bente blæste basunen så hårdt, at de barske betjente egentlig blæste bort. De brokkede og bøvsede og bandede og børstede deres bagdel, da de landede. Byens barske banditter sad på en bar og drak biler. Da betjentene var borte, brød de ind i banken og bevøvede bilder og boes i skranken. De brugte hver eneste krone i fik i byens bedste bagerbutik. Basunspilleren Bente tog sin basun, en banan som var brune og en blå badun. Da Bente blæste i basunen, skrættede banditterne i badunen. Og da Bente råbte af banen, gled de med en bump i bananen. Nu bor byens barske banditter bag betjentenes benhårde gitter. De må nøjes med blomkålsaft de selv kan brygge, mens basunspilleren Bente blæser dem i stykke. Blomkålsaft i selvkant brygge, hans basun spiller og bænder, blæser dem i stykke. Basun spiller og bænder! En stor hånd i dag her til basun spiller og bænder!